Hej, vi er Nuna Leo fra Agas, og vi er her for at repræsentere Project Zero. Netop energiforsyning er vigtig i hele verden. Det handler om at bruge vedvarende energi frem for fossile brændstoffer. Så mindsker vi ikke bare den globale opvarmning, men vi sikrer også et bæredygtigt energiforbrug. Og i Danmark har regeringen lavet planen Energistrategi 2050. Det er den første plan i verden, der skal gøre nationen til et grønt bæredygtigt samfund. I Sønderborg har vi Project Zero, der sammen med borgerne i Sønderborg Kommune skal arbejde på at gøre kommunen CO2-neutral i 2029. Og vi skal være med til at give idéer til at klare den udfordring. I skal deltage i konkurrencen Future Energy Challenge, hvor I skal lave projekter, der kan hjælpe med at gøre Danmark og Sønderborg Kommune uafhængige af fossile brændstoffer. I kan lave projekter om mange ting, for eksempel inden for energipolitik, innovation, konkurrenceevne, ny teknologi eller ny anvendelse af teknologi. Projektarbejdet foregår i jeres klasse og starter den 22. oktober. Hver klasse kan deltage i konkurrencen med et projekt. Jeres lærer vælger det projekt, der skal med i konkurrencen. Selve konkurrencen foregår senere den 21. november kl. 13-16 i koncertsalen på Alsjøen. Alle elever, der har arbejdet med projekter, skal fremlægge for et dommerpanel. I bliver dømt ud fra kriterierne innovation, teknisk faglighed, formidling og kommunikation. I må vise film, præstationer og modeller og meget andet, der kan vise, hvad jeres projekt går ud på. I må gerne søge inspiration udefra, og House of Science og Mads Clausen Instituttet kan hjælpe jer med at arrangere virksomhedsbesøg på Sønderborg Kraft Varmeværk, hvor I kan høre om energiforsyning, Project Sunrise på Mads Clausen Instituttet, der handler om solenergi eller ved Project Zero. God fornøjelse. Vi ses den 25. november.